Så skal vi prøve at kigge på, hvordan man opretter en konto på Google. I går ind på google.dk, trykker ind på login op i det øverste højre hjørne, og trykker på tilmeld dig-knappen. Og så skal man indtaste navn og et brugernavn, som man vælger. Det kan være svært at finde et ledigt brugernavn på Google efterhånden, så man må prøve sig lidt frem. Det er også godt med en god, stærk adgangskode, der består af mindst 5 bogstaver og et par tal, og det ene bogstav, det vil meget gerne være stort. Så skal jeg lige indtaste min fødselsdato. Og også hvilket køn jeg har. Vi kunne se, at man kunne vælge alternativt andet også. Og så skal de have mit telefonnummer, og der har den automatisk registreret, at jeg befinder mig i Danmark. Og en alternativ e-mailadresse, hvis jeg nu skulle glemme adgangskoden til min Gmail-konto eller min Google-konto. Endelig så skal jeg skrive, hvad der står på skærmen. Sådan en sikkerhedskode, der viser, at jeg ikke er en eller anden robot, men at jeg rent faktisk er i stand til at aflæse. Og så skal jeg acceptere servicevilkår og privatlivspolitik. Jeg vinger lige af med, at de må bruge mine kontooplysninger til at tilpasse annoncer på websites. De skal ikke bestemme, hvad jeg skal se. Så har jeg egentlig allerede oprettet min profil, men jeg kan jo godt lige for demonstrationens skyld vælge et foto, et profilfoto. Finder jeg ind i den mappe, der hedder billeder. Og så tror jeg, at jeg har et liggende herinde, der hedder Anton. Og så er den allerede i gang med at uploade det. Nu passer beskæringen egentlig meget godt, som jeg vil have det. Men ellers så kan man trække i de små firkanter, der så er markeret rundt om billedet. Og jeg går videre til næste trin. Og så har jeg faktisk allerede oprette en profil, og jeg kan trykke kom godt i gang. Og så kan I se op i hjørnet, at der står Anita Fischer, og der er vist et lille profilbillede, og det betyder, at jeg er logget ind. Og så kan man ellers gå i krig med at bruge alle de muligheder, der ligger på Google.